Henrik, det bliver rigtig, rigtig svært for mig at fortælle dig. Der er noget, jeg har gået og tænkt på rigtig længe, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal få det sagt. For at sige det mildt. Jeg har valgt at smide det her op på din Facebook, da at jeg ikke mener, at det kun er relevant for dig, men også for alle andre i den her uduelige verden. Det er selvfølgelig hårdt, hver gang man har en svær besked, der skal ud. Og tage skridtet videre og ture og stille sig op og fortælle folk, hvad det er, man har på hjerte. Og det er virkelig en svær tid, jeg har gået igennem her. Og jeg håber virkelig inderligt, at du forstår mig, og at du vil tage det her med oprejst pande, lige meget hvor hårdt det så end lyder. Vi har kendt hinanden længe. Jeg husker tydeligt, da vi mødte hinanden første gang på Lundergårdsskolen. Du var en glad, frisk, flot dreng. Sammen med jeg. Vi legede sammen, og vi havde det sgu egentlig meget godt. Det var nogle gode tider. Nu vi kom på gymnasiet, og det hele er pludselig sværere. Vi har store afleveringer og masser ting at se til begge to. Du spiller musik. Du er god til at spille musik. Du spiller bas, Henrik. Du er en god fyr. Vi har drukket øl sammen. Vi har grint. Vi har grædt. Men det er i dag, du får besked. Det må være sådan her, Henrik. Jeg kan ikke lave det her om. Og jeg er nødt til at fortælle dig det nu. Jeg håber virkelig, du tager det her seriøst, og jeg håber virkelig, vi kan snakke sammen om det i fremtiden. Du skal i hvert fald vide lige meget, hvordan du tager det her, så er jeg der for dig. Og det ved jeg, alle dine andre venner også er. Henrik. Dit hår, det er langt.